Ud i Naturen-dagen er et projekt, som vi har startet op hos Fjeldræven, som simpelthen drejer sig om at få børnefamilier og unge mennesker i det hele taget væk fra storbyen og ud i naturen. Og så har vi sat det her i værk, hvor vi har sådan lavet en åben invitation. Alle, der har lyst til at komme og bage snobrød over ild, åben ild, eller klatre lidt på Columbus-stige, eller endnu bedre være ude i, med bue og pil, eller kano har vi også her, kørt også et arrangement. Vi synes, at det er vigtigt med de her quality time, eller kvalitetstiden med venner, eller familie, eller med bedsteforældre, at det er hjørnestenen i det her arrangement. For at nå folk i dag, der har vi brugt Facebook blandt andet, som er de her medier, hvor vi går ind og viser vores aktiviteter, og så bruger vi gratisaviser, hvor vi sætter annoncer i, deler flyers ud i byen. Men der skal være mange folk for at kunne nå sådan et arrangement som her. Hvis vi kommer væk fra de her store byer, så bliver det for svært at få folk til at komme og besøge, og derfor så er det vigtigt for os, at vi gør det inde i nærområdet, og vi opfordrer folk til at cykle hertil, og selvfølgelig også med miljøhensyn, som er så vigtigt for os. Vi har ikke lavet det her som en kommerciel begivenhed, det er et gratis arrangement. Vi vil gerne give lidt tilbage til alle dem, der godt kan lide vores produkter, og så håber vi, at de kommer og får en rigtig god dag på sådan en Ud af Naturen-dagen her i Aarhus. Flot, så er du i mål. Og vi har vinderen her, der kommer allerførst.